Otto, Niklas og Louis, der laver Let's Play. Part 1. Så vi starter bare. Der er helt med Let's Play. Eller det er deres første Let's Play. Det var vores første. Louis han har lavet en Let's Play sammen med der bedst. Som den hedder Skærmoptagelse 20, gør den ikke? Jo, og det er sådan, det er ret fjollet navn. Fordi ja, men altså den er ikke så kendt, det var det så det svært kan godt være, at I ikke kan finde den. Men ellers gå ind på Louis' bror, der hedder Louis Høgh. Ellers er det det? Jo. Og så ja. Skriv hvad du synes om den i kommentaren. Skriv ja. Eller skriv hvad du skal lave. Skriv hvad for nogle maps du skal. Om der er nogle maps. Ja, maps. Det vil lige nu hvor jeg ved godt hvordan man downloader det. Jeg kan bare downloade det. Vent, dreng. Hvad mand? Vent. Jeg er lige herovre. Hjemme. Hugger noget træ. Jeg hugger noget. Tror jeg simpelthen. Godt pumpkins. Hvor sygt. Hvor er I alle sammen? Hey. Hvor vi er henne? Vi er. Jeg kan godt se dig. Men du kan ikke se mig måske. Okay, er du hvor, Louis? For. Okay. Den der vej. Kill the fall. Kill the fall. Du skal rundt om den rundkreds. Kill the fall. Er I her? Nej, ikke at flygte. Kill the fall. Nej, kill. Kill, gå væk, mand. Ja, got it. Lol, der er 3. Nå, det er mig. Der burde være nogle flere. Ja, jeg hører dem. Kill the fall, kill the fall, kill the fall. Fuck. Kill the fall, kill the fall. Ja, man, hallo. Det der får til mit. Skal jeg rigtig meget ud, for at vi kan lave en seng. Ja, her, jeg har noget, nej, vi skal have 9 stykker. Jeg har noget, ja, jeg har noget her. Jeg har noget 3. Jeg har også. Jeg har noget wooden planks. Så, hvor fanden er noget til at få? Jeg kan høre det. Jeg kan høre det. Kom her. Fik du det, Niklas? Ja. Hvor mange? Jeg har 2. Jeg har også 2. Okay, 4 stykker. Får du lavet nogle værktøjer nu? Nej. Jo. Du miner lidt, så finder vi nogle klassiske også. Kom her. Otto, hvad det er? Ja. Hvad det er? Jeg ved godt. Er der nogen, der har noget mad? Jump! Nej. Vi skal ikke få det. Skal jeg have noget? Det er meget svært, når man leder efter det. Det er ikke det fedeste seed, vi startede med. Det er det ikke. Men meget basic, vi starter med et fedt seed. Er I klar? Jeg hopper. Nu når vi er 3. Woo! Fuck. Og det skal siges, at Niklas har ikke en lys. Så det er... Han spiller ikke så godt. Ja. Det er sådan, at havde en lys. Vi skal virkelig finde noget mad. Der er nogen, der er der virkelig ikke nogen, der har noget mad? Hugger, ja, godt, du hugger. Er der ikke kyllinger? Hallo, har du ikke nogen redskaber til os nu? Jeg kommer snart. Jeg skal bare lige... Men har du ikke nogen redskaber til os? Ja. Kom nu. Der er ørken. Jamen, lige her. Ørken. Der står bjerge. Lad os se. Okay. Bare hug noget sand, jeg vil se godt for der er en svamp. Der er en svamp. Så hug noget... Ja, hug den der svamp. Hvad er det for? Prøv at gå til det højre. Højre. Jeg er virkelig sulten. Altså i spillet. Ja. Nej, selvfølgelig ikke. En ulv. Nu er der ulve efter. Nej, I skal ikke have ulve. Nej, bare efter mig. Løb. Hvor er du, Louis?
Nå, der. Jeg mangler bare noget mad. Kom her. Hvad vil gerne have ting? Jeg vil også gerne have ting. Så kom herover. Ja, jeg er på vej. Her. Ja. Tom. Ja. Mangler noget. Der var noget, der faldt herned. Ja. Her. Nu jeg kommer. Ja, jeg Fedt skal bare nu. lige lægge det ind. Har du ikke også noget kul? Ej, se her, hvor meget mad jeg lige har. Her. Hallo, hvem mangler? Mig? Nej, Niklas. Hvor er du, Niklas? Ja, jeg er lige her nu. Det er nok svært, når du går ned i en korte. Jeg er ikke nede i en gruppe. Okay. Kul. Det er Otto. Her. Jeg er her. Pling. Pling. Det er et svær, ja. Gav lidt svær. Pling. Pling. Nå. Tak, men jeg mangler noget mad. Det gør jeg Det også. vil du sprinter så meget. Ved det. Nu har jeg ikke mere mad. Vi skal Niklas, vi skal over til den normale verden. Der er der meget mad. dårlig start for Niklas. Vi TP ham over. Nej, vi Det skal gør vi bruge godt, TP. Vi skal bruge TV. Det skal vi godt have. Hunde. Nej, han dør faktisk ikke. Nej, Jeg kan ikke dø af sult. Nej, det kan vi ikke. Hvorfor har man så sult? Det ved jeg ikke. Hvis du ikke kan dø af det. Jo, man kan godt dø af det. Nej. Hug for, tag for. Jo, Louis, han dør nu. Jo, han gør. Jeg Nej. kommer ned på et halvt liv. Se det, jeg siger. Er der nogen, der har noget mad? Ikke nu. Hugget, tog det for. Hvorfor? Fordi jeg var lige ved at dø af sult. Louis, hvor er du henne? Jeg kan godt finde tilbage. Vi går bare spredt fra hinanden, mand. Vi skal finde det her sted. Vi skal finde et godt stige der. Hvad med der? Nu lige. Jeg aner ikke, hvor I er gået hen. Vi går. Der. Du kan se på den anden side, ikke? Otto, Louis, vent lige, jeg dør lige. Så jeg tager mine ting, for jeg spawner her, okay? Okay? Det her, nu kan se jer. Louis, har du taget mine ting? Hej, Nej, nu kommer jeg. Au. Jeg mangler altså også noget med. Gør jeg også. Det gør jeg også. Yeah. Okay, kom. Spring. Jeg kan ikke sprinte. Tror jeg nok. Kan du ikke sprinte? Nej, Louis. Det bliver snart nat, dreng. Vi skal... Hvor er finde et min eller andet økse? sted at bo. Jeg ved ikke, hvor din økse er. Okay, her, jeg begynder at grave. Nej, hvor er min Har du nogle sticks nu? mit træ? Jeg har en hel masse. Så smid dem lige hernede i hullet. Nej, jeg er alligevel nede efter mig. Men jeg er i gang med at lave et hus her nu. Jeg skal nede efter mig. Ja, men jeg mangler lige min... Ja. Nu kommer lige med nogle sticks. Hvorfor er det vigtigere mad? Mad er vigtigere. Det er rigtigt. Hvor kan man køre det ikke bare indse, at vi er ude af sådan noget mad? Vi vil nok spåne derovre. Ej, Niklas. Ej, det er flæskestille. Hvorfor kan du ikke bare hugge noget træ og gøre det? Nej. Ikke Louis, spejder. hvor er du? Gå væk, spejder. Nej. Er der virkelig ikke Jeg skal noget? skynde mig hjem til dig, fordi så kan jeg få mine ting. Dejligt. Hvor er du, altså? Alright. Nej, Let's hvor kan jeg do creeper? this shit, boy. Fuck. Hvad så væk, creeper? Jeg vil ikke Mad, irriterende. mad. Au! Eller vil jeg ikke lige tage mine ting? Hvor er du? Jeg lige have Niklas bag dig. Ej, et hyggeligt hus. Jo. Det må jeg sige. Kom nu herned. Niklas bag ved dig. Nå, herned, derhen. Her, Louis. Ej, kom herned. Hvor er her nu? Det er herovre, ikke? Jeg er i gang med at lave et rigtig hyggeligt. Et lille bitte hus. Det gør da godt snart, også. Mig. Det er aldrig. Hey. Det er virkelig grusom i verden. Hej. Louis. Hvad laver du? Jeg dør. Hallo, mand. Ej, det kommer. Det er noget fra til at dø.
Tak for det. Ja, Louis. Overlevede du? Nej. Jeg What the? Jeg laver lige en seng ud af det ene. Fuck. Nu kommer jeg til at tage nogle ting. Gider du gå væk? Hvor er dit lille hyggelige hus? Det er den smarteste måde at få fyldt liv og alt det der på igen. Det er død. Nej, det kommer an på, hvor langt væk man er. Ja, jeg er selvfølgelig, men... Jump on the ground. Hey, har du noget sten? Så lav lige en ovn, Otto. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad for en vej jeg Og en craften. er det den her vej? Det eneste. Er der nogen, der har F3? Ja. Nej, det har jeg sgu. Så Louis har. Nej, Niklas har. Hey. Nå, ja, godt, Niklas. Så har vi 2 senge. Ej, seriøst, jeg kan ikke finde tilbage. Hvad fanden skal jeg? Louis, jeg kender godt dig. Det er TP. Nej, Niklas. Jeg kan huske den her sø. Ja, nej, jeg giver dig bare... Den der vej. Nej, jeg giver dig bare koordinater. Nej. Det er fint. Hvorfor? Giv mig lige noget wood. Niklas. Kan du ikke finde ud af koordinater? Niklas, jeg kan godt finde ud af giv mig lige noget wood. Sådan cirka. Giv mig lige noget wood, Niklas. Hvorfor? Fordi jeg skal lave en seng. Der er mange creepers. Okay. Og nej, det er ikke den vej, Otto. Fuck, der er mange creepers. Hvad for en vej, Otto? Liv, den der vej. Den her vej. Jeg stiller bare lige vores seng lige her. Okay. Nu er jeg snart morgen. Nu kan jeg snart bruge mad igen. Louis? Ja? Skal vi ud på en jagt efter? Og bare lige der nogle høns. vi stopper lige om... Vi har ikke så meget tid tilbage. Vi stopper om... Hvad er det der? Videoen stopper vi videoen. Ja. Nej, vi gør. Jo, stopper snart. Hvorfor? Derfor. Nå, derfor. Nej, fuck. Hvorfor? Derfor. Det er fordi den ikke skal være så langt væk. Det skal ikke Hvor være... mine andre ting, Otto? Dem tror jeg. Hvor lang tid har vi spillet? 12 minutter. Har du ikke mit værktøj? Jeg har noget af det. Ja. Niki forgot take. Er du klar? Jeg kan. Tænk, vi ikke engang har noget mad. Det er sgu da lidt for underligt. Så har jeg flere. Jeg sover, drenge. Det er også fint. Godnat. Godnat. Ej. Ja, nej. Og du prøver at gå ud og sengen. Teabag mig lige. Jeg kan ikke sove. Nej, vi skal. Har du ikke? Jeg har ikke mere ud. Gjorde du ret. Jeg kan lave nakke eller sove. Ja, så går jeg ud og nakke mere. Ja, så gider jeg ikke sove mere. Fuck af. Jeg har noget kul. Jeg har noget kul. Ja. Nice. Hallo, nu kan jeg ikke gå igen. Hvad skal jeg gøre? Er der ikke nogen, der har noget vildt lækkert mad? En bøf, en saftig bøf, for eksempel. Hvad ser jeg? Hvorfor er der ingen krise det her sted? Nej. Underligt, man heller ikke får noget kød ud af får. Man kan få det lækreste kød ud af får. Og af krise, ikke, så skulle man lave spave. Vi ses. Hvorfor? Ja, jeg dør alligevel jo. Ja! Yes! Otto! Nej, jeg dør! LOL! Hvor er du henne? Jeg er et vildt nederen sted. Der var lige en zombie med Ej, guldarmor. giv mig lige min ting. Der var lige en zombie. Hvor var den henne? Heroppe på En zombie med bakken. guldarmor. Den skal jeg nok. Det er ikke sikkert, du får det, altså. Fuck det. Du får kun en guldhjelm eller noget. Det skal da også godt. Enderman! Hey, vi spiser sgu da zombieflæsk. Det er en god idé. Zombieflæsk er altid dejligt. Så dør vi jo gerne. Nej, det gør jeg. Ej, hvor er alle mine ting? Der! Otto! Her! Dø! Skelet! Er der nogen, der skal have noget zombieflæsk? Yes! Fik vi noget? En Fik vi noget? Giv lige min Nej, sorry.